Når I optager Screencast-O-Matic, så skal I først klikke på den her Start Recording. I kan også bruge den her Start Recording. Så vil den hente de seneste Java-opdateringer, så skal I lige klikke ja til Java, det må I gerne opdatere. Så starter den af sig selv, det kører online, man skal ikke have tilladelse fra MUI til at optage noget som helst. Og man kan bruge det, altså som I kan se hernede, den måske, lad mig lige se. Nej, inden I starter, kunne I have valgt hernede at få et webcam på. Hvis I vælger at få webcam på, så kommer der sådan hernede i hjørnet et lille billede af jer selv på webcam. Det kan man ikke nu, hvor vi er i gang. Men jeg har haft lidt problemer med at lave en Screencast-O-Matic af en Screencast-O-Matic, hvor jeg bruger selve programmet i programmet. Det behøver vi jo ikke at bekymre os om her. Jeg har trukket i billedet, i rammen, der kommer frem, så jeg får den størrelse, jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have, at I kan se hele skærmen. Herhenne kan jeg trykke på pause. Derhen kan jeg se, at min mikrofon virker. Der kommer et lille grønt felt, når jeg snakker. Her kan jeg se, hvor lang tid jeg har tilbage. Man kan optage op til 15 minutter i den her version, fordi den er gratis, og så har man ikke så meget tid, så har man incitament til at go pro. Det har jeg aldrig haft brug for. Så kan man trykke restart, hvis man gerne vil starte forfra, og man kan trykke done, når man er færdig. Så kunne jeg for eksempel gå ind i The Flip Classroom her, og så kunne jeg overstrege et eller andet. Det kunne også være en Word-fil. Og her kan jeg sige, hvis I læser det her, så bliver I meget kloge, så får I en god studentereksamen, og så går det godt i jeres videre liv. Når man så er færdig med at fortælle dem om alt det, de skal lære, for at det skal gå dem godt i deres videre liv, så trykker man på Done, som ligger hernede.